hej, hjælp, min valp den bider mig i fingrene, min valp den bider mig i tæerne, min valp den bider i alting. Nej, hvor har vi hørt det rigtig, rigtig mange gange. Skal vi ikke lige blive enige om, et, det er en naturlig ting. Valpe smager på med munden. De her, de 5 uger gamle. Om 3 uger skal de hjem til deres nye familier, så er de 8 uger gamle. Vi har avlet dem her, og vi har jo et sindssygt stort ansvar for, hvad er det, vi afleverer i den anden ende. Kan vi lave den færdig på 8 uger? Nej, selvfølgelig kan vi ikke det. Men prøv her, det er naturligt for valpen at smage på os. Så skal vi have et alternativ til det. I stedet for, at du ved, når jeg bevæger tæerne her nede foran hende, I kan se, der er en hel masse her. Der er en hel masse godbidder, og der er 3 valpe hernede. Der ligger en herover, og der ligger Wilma her, som I kan følge ind på VIP Akademiet, fra hun er, altså fra om 3 uger. Fra hun er 8 uger gammel. Og så er der ham herover bagved, og så er der ham her, der egentlig bare tuller rundt herhenne. Det vi gør for at undgå alle de her ting som avlere, det er, at vi et giver en hel masse godbidder. Vi laver naturlige ting. Altså som det her stykke træ, det her træ, det her træ, alt sammen er egentlig sjovt træ, ikke? Vi giver ikke ruskepind. Altså den her, det her tov med knuden i begge ender, og de kan hive i det. Fordi at det er jagten, og det er med til at fremme, at det er, at din hund bliver, du ved, alt det her frem. Og så derfor også, når vi fodrer, så der er libitum. Det vil sige, mad bliver ikke en ressource. Mad er ikke noget, man skal slås for. De her godbidder er heller ikke noget, man skal slås for. Det er noget, der bare er der. Jeg har en masse godbidder her også. Almindelige godbidder, det er faktisk dem, vi laver, du ved, træning med. Og jeg smider dem egentlig bare rundt omkring. Hvorfor? Fordi det er noget, der altid er tilgængeligt. Fordi det er noget, vi ikke skal ligge og slås for. Og hvis vi ser valpene herovre nu har han lagt sig ham den hvide herovre, ikke? Han har lagt sig herovre i skyggen og egentlig bare er der, ikke? Og det er jo også god adfærd. Så smider jeg lige nogle, altså fordi det vil vi jo også gerne have. Alt det her, vi egentlig går og laver nu, og det som avlerne går og laver, det er også noget, som de tager med sig ind i voksenlivet. Og det her med at egentlig bare ligge og slappe af, og der bare er nogle gode, og det får vi så nogle godbidder for. Vi belønner dem jo rent faktisk allerede nu ved den adfærd, de laver. Jamen ligger du der bare ned og slappe af, skat. Det er varmt i dag. Så ligger de så i skyggen. Det er fint. Og lille Wilma derovre, hun får også lige. Sådan, der er rigeligt. Masser. Det kan altså betale sig, ligge og slappe af omkring de her ting. Vi kan lave rigtig, rigtig mange fejl. Og en af fejlene, det er at skubbe hunden væk, når den bider i ting, når den bider i vores fingre. Den bider i tæerne, den bider i vores sko og alt det der. Vi skal have alternativet ind. Giv dem nu, når at nu valpen kommer ned og bider her. Stik den her ned i næsen på hunden, så siger den, den kender jeg godt, det vil jeg godt have. Yes, så kan du egentlig flytte den rent fysiologisk med den her, altså med godbiden, så flytter den sig. Det var godt, skat, så får du det. Og måske kan du få 2 takker, det kan de ikke nu, fordi vi træner, det træner vi ikke nu. Men det træner vi fra de 8 uger gamle. Det vil sige, der kan jeg jo kun gøre det med den ene, Wilma, som jeg skal beholde, og I andre kan gøre det inde i VIP Akademiet, hvordan er det, man gør de her ting. Så er det, at vi får hunden til at sidde ned, lave 2 takker, lave en godbid. Hunde lever i nuet, det vil sige, den lever jo nede i, at den bider i det her. Det er der, den lever. Så skal jeg jo bare fjerne den. Ikke fysisk, men mentalt. Og det gør jeg ved godbiden. Og hunden sætter sig ned. Nu lever den her hos godbiden. Nu lever den ikke dernede mere, nu lever den her. Og der har jeg alle muligheder for at gøre alle mulige andre ting med den. Så siger, det var godt, skat. 1, du får den, bare fordi at du flytter dig fra det andet. 2, sæt dig lige ned, så får du også 2 takker. Så har vi jo allerede fået hunden til at lave alle mulige andre ting. Og det er jo det, vi godt ved. Kan se her. Der er jo ikke der er ro på det, når de kommer hen og henter de der ting. Nu gad han ikke engang tage den med, den der, hvad? Men de skal være der. Der skal være så meget, at det ikke er en ressource. Det er ikke noget, vi slås for. Det er så vigtigt. Det vi heller ikke gør, det er, at vi fremmer jo ikke den her... jeg sagde det tidligere. Vi fremmer jo ikke det her med alt det her legetøj, der ligger. Det der glansbillede med, der ligger det ene og det andet, og de skal lære duftene indenfor omkring alle de her ting. Det er også indenfor vores valg, men det er også udenfor. Det er rigtig meget udenfor, fordi de skal have alt det her med ro på. Ikke? Vi bruger simpelthen ikke alt det her legetøj. Og det gør vi ikke, fordi så vender vi dem jo til det. Prøv at det kunne se rigtig hyggeligt ud. Lad os udtage, at jeg lavede sådan et placeboard her, sådan et stativ, og så var der en kosteskaft på, og så var der et dæk, og så kunne de bide lidt i det og dreje det lidt rundt og sådan noget, fordi de skal jo vende sig til en trillebørn. Nej, det gør jeg ikke. Fordi det, der sker, det er, så drejer de på det her hjul. Det ser da hyggeligt ud. Nå, prøv lige at se, vi kan lave en YouTube-video eller en Facebook-video og sende det op. Prøv at se, hvor cute vores valve er. Det, du træner dem i nu, det er, at de bider i dækket.
Tror du, det bliver hyggeligt at køre med en trillebør? Det gør det ikke. Men du fik solgt din valpe. Det er også godt. Tillykke med det. Men der står bare nogen i den anden ende, som nu har en hel masse, de skal arbejde med, som ikke er nødvendigt, hvis ikke du har gjort det. Og det er jo ikke fordi, det er jo ikke fordi jeg kleiner nogen for det. Det gør jeg jo. Men jeg vil gerne vise jer, hvad der er, I kan gøre i stedet for. Fordi det er det, det handler om. Det er at lave det naturligt. Lav de naturlige ting. Der sker jo ikke noget, ved den bider et stykke træ her gået, eller løber med en pind. Det må den da gerne. Jeg er da ligeglad. Jeg skal lige hoste, undskyld. Men alt det, som vi gør som avler fra de 4 uger til de 8 uger, det tager hunden også med ind i voksenlivet. Og det, den har fra 8 uger, kan se, så begynder han der. Du kunne lige mærke så, nå, gjorde han bed kun lige at slappe igen. Ellers ville jeg have vist jer, hvordan at jeg gjorde det her. Ikke? Nu har jeg nogle gode videre klar. Ikke? Alt det, de gør fra 4 uger, det er fordi, at de kan først begynde at sanse tingene derfra til 8 uger. Der har avleren jo det her ansvar. Fra 8 uger til 16 uger, der har du selv ansvaret. Og når jeg siger selv ansvaret, så er det fordi, at alt det, den lærer i de 2 måneder, altså fra 8 uger til 16 uger, jeg kan sige det 1000 gange, det tager den med ind i voksenlivet. Så du har rigtig, rigtig langsomt travlt omkring de her ting. Og så er det jo ikke nemmere, hvis det er, at din hund allerede har lært ressourceforsvar, at den skal på maden, fordi der ikke er nok, og den store skubber den lille væk. Altså, den ene mobber den anden, ikke? Og det er lige galt, både mobberen og den, der bliver mobbet, det er lige galt. Det er vigtigt, at det er, at den store ikke finder ud af, om jeg skal bare knurre af dig, så skrider du. Og den lille finder ud af, fuck, de knurrer, så bliver den bange. Og så tænker den, jeg må også lige knurre tilbage, og så får den høvl af den anden store. Det er jo ikke det, den skal tage ind i livet. Altså med ind i voksenlivet. Fordi ofte så har vi jo kun én hund. Og det vil sige, så får den jo ikke det her. Så sådan, det er fint med maden og alt det her. Men når de så ser en anden hund, så associerer de til det, de kan huske. Og så kan de ikke lege sammen, altså omkring de her ting. Så kan de ikke gå og tage godbid sammen. Nu smider jeg nogen hen til ham, fordi han har lagt sig dernede, kan jeg se. Ikke? Ikke at han tager dem. Men jeg smider bare nogen længere hen, fordi jeg vil gerne have den adfærd. Jeg synes, det er hyggeligt. Men de er også trætte, når det er, at de har spist. Det skal vi også huske. De er jo ikke særlig store, 5 år gamle. Ikke? Så alt det her, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi har lavet det her. Jeg kan lige prøve at lave noget med de to her. Kan I prøve at høre lyden? Whoop, så kommer de hen, og så får de godbidder. Det her, det gør vi også, når de skal have mad. Altså den der store skål, de går og spiser i alle sammen. Så laver jeg den her klikkelyd, fordi at jeg ved jo, at de her valpe, de kommer jo til at blive trænet inde i vores VIP Academy af de forskellige ejere. Og så kan vi lige så godt lægge den her klikkelyd fast på, at det er rigtig fedt at komme hen til min ejer, sidde ned og få en godbid. Så vi gør det altså køreklar allerede herfra. Og det er det, vi skal som avlere, altså os, der egentlig laver de her hunde. Ikke kun de her, alle hunde, ikke? Vi skal gøre de ting. Vi har et ansvar om at lave det her. Og der må vi altså tænke adfærd ind. Vi skal ikke tænke, at det er cute, og det er i og o, og det er lige til Facebook, lige til YouTube, og Instagram og alt det andet. Prøv at glem det. Tænk nu adfærd ind, fordi det er det, de får. Altså, det er det, eller det som valpeejerne får her, ikke? Jeg skal sådan der. Se, nu orker hun dårligt at spise den, ikke? Sådan der sker. Fordi det er jo det, valpeejerne får med, ikke? Så alt det her jagt, ruskeleg, glem det. Bold og pind, der bare bliver kastet og alt muligt, glem det. Det skaber en hel masse stress inde i hunden, og det er ikke særlig godt. Jeg kan se, der ligger stadigvæk griseting hernede, som de kan ligge og tykke i. De orker det dårligt nu. Og det er det, jeg siger. Det skal bare være der. Altså, det skal bare være der. Kan jeg se, der bider hun i mine fingre. Kan jeg se der? Så får hun lige alternativet til, i stedet for at bide mine fingre, så tager den her. Og det var ikke det, hun ville. Hun ville egentlig bare lege. Og det er jo det, de gør. Og i det her tilfælde, jamen, der stoppede hun sig selv. Der kan jeg også flytte hånden. Det kan du ikke, når de er 8 uger gamle. Når de er 8 uger gamle, så er den jo hurtig nok til at kan løbe hen. Og der er det vigtigt, at vi har lavet det her klik, til at de kan komme hen, sætte dig ned foran mig, få en godbid. Og det er det, de tager med som alternativ til, jeg kan egentlig bare klikke, når de så bider mig i fingrene, så kan jeg klikke, og så vender hunden sig om og kigger og siger, åh, det forbinder jeg med noget med at spise og gøre. Jamen, så er det bare træning i det tilfælde, ikke? Så det er det, jeg gør. Men lille Wilma her, hende kommer I til at kan følge ind i vores VIP Academy. Hende skal vi filme om 3 uger. Jeg starter selvfølgelig ikke før, fordi
det skal jo være fuldstændig lige nøjagtigt på samme måde, som når I får valpen, at vi filmer det. Ellers vil det være, så vil jeg være på forkant, og det duer ikke, vel? Sådan skal det ikke være. Det skal være det samme. Men alle de her valpe gør vi jo selvfølgelig det samme med nu her, som vi nu engang gør. Lad så dig. Sådan der. Så det var bare egentlig lidt om det her med, hvorfor bider valpen? Hvorfor gør den de her ting? Hvad er det, vi kan gøre som avlere, og hvad er det, vi skal holde op med som avlere i min verden? Fordi hvis vi ikke holder op med nogle af de ting, som vi gør, så vil vi hele tiden have valpekøber derude, som får udfordringer. Og det skal vi ikke. Det skal vi holde op med. Når vi nu som avlere kan gøre en hel masse for at give det fede hunde derude. Det, hvad så, skat? Jeg sender ned og snuse, sådan det her. Så det er det, jeg egentlig gerne vil med det her. Ikke? Så holder de stille og roligt op med at bide. Fordi når de har fået et alternativ til, hvad de skal gøre i stedet for, så er det det, de trækker op af hatten. For det kan betale sig. Det kan ikke betale sig. De får egentlig ikke rigtig noget ud af at bide din sko. Eller. De får ikke rigtig noget ud af at bide dine fingre. Nej, de får noget ud af, hvis de sætter sig ned, ligesom hun gør der nu, så kan man få noget for det. Og den adfærd, den vil vi gerne belønne, fordi så er det det, de trækker op af hatten fremadrettet. Så nu tror jeg, at de to drenge har hævet stikket. Og det tror jeg også, hun gør lige om lidt, hvis jeg egentlig bare sætter mig. Ikke? Så det var egentlig bare det. Så I kan se det inde i vores VIP Academy, hvordan jeg gør. Fra de 8 uger gamle og så derudad. Og hende her kommer I også til at kan se. I kan jo selvfølgelig ikke se hende endnu, fordi hun er kun 5 uger. Men vi starter med at filme om 3 uger. Men I kan følge Sandy, I kan følge Windy derinde også som valg. I kan selvfølgelig også filme de udfordringerne, hvad vi har. Det skal vi se de andre. Det kan I se på de andre videoer. Ikke? Så det er bare det. Nu tror jeg faktisk, at jeg vil sætte mig ned og så egentlig bare være her sammen med de andre. Ligge og slappe af. Så god dag til jer andre.